Inde hos DLA Piper sidder Martin Laursen. Martin Laursen er formand for advokatsamfundet. Han mener ikke, at klienter har krav på at få kopier af processkrifter. Det er i hvert fald ikke en overtrædelse af god advokatskik, når advokater som Lundgrens tilbageholder processkrifter fra over for deres klienter. Det mener advokatsamfundet ikke. Og Martin Laursen, han arbejder for Mærsk, det gør DLA Piper advokater, hvor han er partner, så det er et lidt mærkeligt firma. Jeg bare advarer imod DLA Piper også. Kan I have det rigtig godt? Hej med jer.